Sikkerhedsmuren gør livet svært for mange palæstinenser. Nogle steder i Kalkilia kan regnvandet ikke løbe væk fra markerne. Muren blokerer vandet fra at løbe frit, og sluserne er for det meste lukket. Sikkerhedsmuren er bygget af Israel for at forhindre angreb på landet og dets befolkning. Men mange steder skærer muren midt igennem palæstinensisk land. Andre steder ødelægger den høsten. I Kalkilia bliver de marker, der ligger op ad muren, oversvømmet. Efter flere dage med regn er denne landmand tæt på at give op. Min jord oversvømmet på grund af muren. Sluserne virker ikke, så regnvandet bliver stående på mine marker. Jeg dyrker flere forskellige ting, blandt andet tomater, kål, spinat og andre afgrøder. Det hele er ødelagt på grund af alt det vand, både det jeg har på markerne og det jeg har i drivhuset. Det er ødelagt, fordi det har været oversvømmet i dagevis. Jeg kan ikke gøre noget. Overhovedet ingenting. Jeg har ingenting tilbage nu. Jeg må bare vente til det tørrer igen, og så må jeg starte forfra.